Jeg ryster over det hele igen nu. Vil du tage sådan nogle operationshandsker på? Du fælder bare? Ja, ja. Der er ingen grund til at opfylde. Kan I ikke fortælle, hvad I laver samtidig? Hvordan man gør? Helt nøjagtigt. Prøv lige at veje den først. Nej, det var lækker, mand. Hvad var det for en? Du fangede den på? Ja, den er fandme tung, Anders. Er det på rød og hvid? Nej, det var du må sætte den over sødsaksen. Okay, jeg tager lige saksen. Den er her. Ja. Kom så. Kom der, her fiskespærne der. Kom så. Så ser det fedt. Og se de tænder, den har, mand. Det er rekord, det her. Lad være med at filme det her, og det kommer ikke på YouTube. Der kommer bølgerne. Det er det, der kommer bølgerne. Ja. Det er ikke mig. Vi må hurtigt. Der er flere fisk, til vi Og den er helt færdig. Er den vild? Ja, den er...